Vi har lavet et gademøde, som er del af en konkurrence om gadehusprojekter, som Vesterbro Lokaludvalg laver, der hedder Vesterbros Gader. Jamen, vi er udkig efter nyskabende gadehusprojekter. Man kan finde 20.000 til at realisere sit projekt, og samtidig kan man få rådgivning af forskellige professionelle rådgivere. Lige i år så har vi så lavet et tema med vand for at lave et kreativt benspænd, men det kan stadigvæk handle om mange forskellige slags ting. Ja, jeg kunne godt forestille mig, at man kunne lave nogle vertikale regnvandstønder, så man rundt om nedløbsrørene havde en regnvandstønde, som gik hele vejen op. Eller så tænkte vi, at der kunne være sådan en kæmpe sæbeboblekanon, som blev ved med at putte sæbebobler ud over hele Vesterbro. Det var også en idé. Herinde der er store oversvømmelsesproblemer, fordi det ligger så fladt. Hoveddelen er så afkoble det hele det her skånende terræn, så vandet herfra løber på gader og bliver opsamlet i hovedkanaler her, som løber så åbent på Sønder Boulevard, hvor den så integreres i den grønne struktur, der er der, og så ledes vandet ud til rensning og under banen og ud i havnen. Det er ikke Jo, det er det helt rigtigt. Det er helt rigtigt badetøj. Når man er containerdykker. Jeg håber, at der kommer masser af idéer, og det kan jo være idéer, som bringer vand ind i gaden, sådan som konkurrencen hedder, men det kan måske også bare være de maritime elementer, altså de ting, som man er vant til at se på vandet, i vandet, omkring vandet, og de kunne jo også bringes ind. Der er deadline den 20. august, og man sender ind på et website, der hedder www.vesterbrosgader.dk.